Hej med jer. I skal nu se, hvordan man bruger Google Analyse. Og I går ind på en hjemmeside, og så trykker I Login op i højre hjørne ind på Google. Så logger I ind på jeres Google-konto. Når I så er inde, så går I herop ved de her firkanter her, klikker på dem, og går ind på jeres drev. Og så kan I se her, del med mig og mit drev. Nu går jeg ind på mit drev, og så vil jeg oprette det, der hedder en Google-analyse. Og den bruger man til at indsamle data, hvis man vil lave statistik på et eller andet. I kan måske huske, at vi lavede noget med skostørrelser. Nu skal I se her, man højreklikker, og så går man ind på Google Analyse. Og så kommer der sådan et spørgeskema her. Så navngiver man den. Herude til højre, der kan man stille et spørgsmål. Her kan man tilføje titel og beskrivelse. Her kan man indsætte et billede, og her kan man linke til en YouTube-video. Det første spørgsmål her, det kunne være det eneste spørgsmål i det her spørgeskema. Det kunne være, hvad bruger du i skostørrelse? Og det spørgsmål, det er på den form, der hedder multiple choice. Herude kan I se nogle forskellige spørgsmålstyper. Her er der et kort svar. Der kan man skrive en kort tekst, for eksempel. Det er ikke så anvendeligt, når man skal indsamle sådan noget data her. Vi skal have multiple choice er mest anvendelig her. Herude så kan man skrive svarmulighed 1. Og skostørrelser, hvad kunne så være interessant her? Det kunne være at skrive 32 for eksempel. Tilføj mulighed 33, 34, 35 og så videre. Man kunne også ja, det er vist det. Vi kan selv prøve nogle andre muligheder, men multiple choice er i hvert fald rigtig god, fordi at det afgrænser ens svarmuligheder, og man kan gå ind og behandle dataene bagefter. Hvis vi så prøver at sige, man kan se sådan et vis eksempel her, hvordan det ser ud for en, der skal svare på det her spørgeskema. Så kan man se her, hvis man går ind på det her spørgeskema, så står det sådan her, og så kan man trykke svar, og så kan man sende svaret her. Nu går vi lige tilbage. Og måden, at man så sender den ud til folk på, det er ved at trykke heroppe på send. Og hvis man så kan man sende den til alle de e-mails, man vil undersøge, eller alle de folk, man vil indsamle data fra her. Så skriver man e-mailsen her. Man kan også finde et link til sin analyse. Hernede der kan man trykke på forkort webadresse. Så får man en mindre en. Så det her link her, det kan man kopiere og give til folk. Nu kan I lige se. Nu har jeg lige indsat, jeg har lige lavet et dokument her, som I skal gå ind i. Det har jeg delt med jer, det her dokument. Nu sætter jeg lige det her ind her. Mit spørgeskema. Så kan I se, hvis man så klikker på det her link her, så kommer man ind til spørgeskemaet, og så kan man svare på det. Nu har jeg meget små fødder. Jeg går i størrelse 32. Så trykker jeg send. Så går jeg over i mit spørgeskema her. Så kan jeg se, nu giver den lige et navn. Sådan, skostørrelser. Og så herop, her står der spørgsmål, som vi er inde på nu. Og herovre, der kan man se svarene. Så man kan se, der er 2 svar her. Man kan se her i oversigten, der kan man se sådan et cirkeldiagram, hvor at 50% har svaret 33, og 50% har svaret 32. Det vil sige, at jeg har svaret 33 en gang, og 32 en anden gang. Man kan også se sine svar herinde i sådan et regneark, man kan oprette. Så trykker man bare opret her.
Det var den grønne her, man klikkede på. Så laver den sådan en regneark, hvor man får, hvor alle svarene de står her, inde i sådan en Google Sheets dokument. Det kan jeg også prøve. Håber det giver mening. God arbejdslyst.